Når du har oprettet din ressource, så er du klar til at tilbyde hjælp til andre. Det gør du ved at gå ud på forsiden og trykke på tilbyde hjælp. Vi har oprettet test. Når vi trykker på navnet, så kommer vi til kalenderen. Og der skal vi vælge, om vi vil sende test afsted i en dag, eller om det er flere dage. I det her tilfælde, der er det flere dage. Og vi tager lige her fra den 2. til den 13. september. Og vi trykker fortsæt. Og der kan arbejdes i hele dage. Og test kan arbejde i Region Sjælland. Og når vi har gjort det, så er det egentlig bare bekræft og gøre ressourcer tilgængelige. Så kan andre finde test.